Der har været 71 lige før, og jeg har fået spørgsmål om jeg vil vise mit gamer gear. Det har jeg ikke. Så nu kan I se de ting jeg bruger. Den her flotte headset. Og til min Xbox. Hvor er det her? Flotte joystick. Til min computer. Der bruger jeg det her flotte tastatur og den her mousepad. Den er smuk, ikke? Sexy mousepad. Og så bruger jeg mit fjernsyn som skærm til min Xbox. Så det var det. Så hav det godt.